Jamen, vi har besøg af en børnegruppe fra Børnehaven Kahøvej i dag, og det har vi, fordi at børnehaven er en del af vores projekt Kulturbørnehaver. Kulturbørnehaver er et projekt, hvor de lokale børnehaver Hedevang fra Alslev og Kahøvej fra Varde deltager i længerevarende kulturforløb. Tirsdag den 10. april afsluttedes et forløb om maleren Otto Frallo. Det er jo fedt at have sådan en flok spillover med i udstillingen her på Museum Frallo, fordi at hans værker er utroligt taknemmelige, hvis man kan sige det på den måde, når man arbejder med børn og kunst. Jamen, jeg synes, det er helt fantastisk, og vi har jo haft et forløb op til det her, som har givet os masser af inspiration, så de fleste af børnene kender malerierne i forvejen. Så det har simpelthen været en utrolig oplevelse, og de kan genkende mange af tingene, når de går rundt her. Jeg håber efter sådan et forløb her på 3 måneder, at børnene de aldrig nogensinde glemmer, hvem Otto Frallo er. Og på den måde også har fået et bredere kendskab til kulturen i den kommune, de bor i. Allerede nu med det projekt, vi har haft gang i, der har de været meget fokuseret på små detaljer og har snakket meget om Frallo i forvejen. Og det, at vi runder af med, at de kan komme og besøge museet, det giver en masse små hyggelige snakke i børnehaven i lang tid fremover. Og vi har jo stadig alle de billeder, vi har fået af Pernille, så vi tager mange med ting med herfra. Både i dag og så hele det projekt, vi har lavet med dem.